Er du klar? Ja. Vil du fyre intro? Ja. Intro. Du fyrer. Den har vi brugt før, tror jeg. Et par gange. Ja, gå væk. Den kan ikke opgraderes, du. Okay, han siger, han kan enten rush eller protecte. Protect. Protect your little faggot. Hvad var det, du lige sagde, mens du var ventet? Undskyld. Ja, der kan man bare se. Hvor gammel tror du, han er? Han er fra 2004. Det tror jeg også, men hvor gammel er han så? Ja, så er man jo 11 eller 12. Det er ikke helt korrekt, Kåre. Jeg skal bare lige se, hvor god du var til at regne. Ja. Jeg er ikke så god, nemlig. Nej. Det er faktisk ikke. Jeg er faktisk ikke den bedste til matematik. Tak for den information, som vi alle sammen kendte til i forvejen. Hvorfor er det, du skal stjæle det her iron? Jeg har ikke fået noget. Jeg har fået 8 stykker. Fordi jeg kan bygge ind hurtigt. Okay. Så giv mig det alle sammen. Kom. Du er en douchebag. En douchebag. Du havde næsten en hel stack, mand. Ja, som jeg skulle bruge til at købe ting til far. Ting til far. Ting til far, ting til far, ting til ting, ting til far. Unger dinker, unger dinker, unger dinker, dinker, dinker. Andreas? Så, ja, du kan... vores mate, han prøver at protecte ægget. Men efter, så kan du opgradere den der generator, du står på. Jamen, jeg skal lige have mig nogle ting først, tænker ja, jeg. Ja, ja, for helvede, mand. Du altid Covid-test først. Njum, njum, njum. Det kan man da ikke rigtig sige, når jeg lige har givet dig alt, hvad jeg havde. Jo, du hader mig. Ja. Covid, man kan gemme sig under øen egentlig. Skal vi prøve? Nej. Bare stå dernede og rankere et helt spil, og så bare... Nej, det tror jeg faktisk ville være rigtig kedeligt. Ja, der er ikke at se på. Jo, også det. Det har stor underholdningsværdi i Uganda. Hvis du siger det. Jeg kommer fra Uganda, så jeg ved bedst. Hvorfor siger du sådan noget pjatter? Hvorfor ikke? Hvorfor skal jeg lyve om hvor jeg har mine rødder fra? Jeg er kvart sort. Okay, endda. Jeg er fra den skudsikre Vestegn. Lululul. Og jeg er stolt af det. Mommy, I'm proud, I'm on YouTube. Den var du ret alene om. Vi mangler et stykke obsidian. Eller så har vi... Obi. Jeg ved ikke hvor mange... er du inde i midten nu? Ja. Ja, ja. Der kommer nogen over nu, til midten. Ja, ja. Dem kan du bare lige skubbe ud over. Nej, nej. Okay. Kvej. Hvad laver han med, han står bare... Og ham der, han har et iron sværd. Fuck, man. Jeg trækker mig. Okay, de slog på samme tid. Fint, jeg er død. Ja, det kunne jeg godt se. Hvordan? At du var død? Ja. Det står i chatten. Gør det? Og du teleporterede på magisk vis tilbage til egen ø. Nej, det var fordi jeg spawnede for helvede, fordi jeg døde. Ja, så er jeg døde, Kobe. Hvad snakker I to hemmeligt om? Vi snakker bare om, hvor mange idioter der er på holdet. Jeg skulle lige sige, er det hvad I vil give min indsats, eller? På en skala fra 1 til John, så er den 3. Kova. Ja? Har du opgraderet den her over? Nej, overhovedet ikke. Vores ironiske generator? Fordi at alt det iron, eller guld, jeg har fået, det har jeg doneret til ham. Hvorfor har han ikke købt armor? Han går bare ind i midt. Han er iskold. Han er is. Så synes jeg, han skulle tage noget armor på, så han ikke frøs så meget. Det skal han nok selv bestemme, Kova. Selvfølgelig. Jeg tror, han er fra Holland. Hvorfor? Fordi alle herinde er fra Holland. Det er rigtigt. Er ikke alle? Jo, alle. Jeg vil sige langt fra alle. Vi er fra Holland. Langt fra Allan. Der er en fra min klasse. Jeg er død. Fuck, man. Jeg synes ikke, du spiller særlig godt i dag. Nej. Du siger så finurligt, Andreas. Jeg snakker så fjollet. Du skal ikke bruge guld lige nu. Jeg er ligeglad. Jeg går ind nu. Jeg skal bruge guld. Til? Iron Sword. Okay, hvorfor giver du så mig dit guld? Fordi at du virkede meget desperat. Der kommer en ind på vores ø nu. Er det rigtigt? Der kommer to. Den ene. Den ene var med os. Lad os lige slå ham der skævt. Ja, jeg slår ham der skråt. Oj, jeg døde ikke. Nej, men det gør han. Han er en good guy, John. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg
Ja, vi skal opgradere den her igen, eller hvad? Hvad for en? Det var så Iron. Ja. Koster 50 guld. Ikke igen. Jo jo. Bare den ene gang der. Så har du købt et Irons hver din faggis? Nej, jeg har ikke. Jeg fik det af ham der, vores ven. Nej. Jo. Nej. Jeg lover det. Hvordan skulle du have fået det? Tanks. Fordi han gav os alle mulige ting. For jeg så det jo godt. Så du, han gav mig den? Nej, jeg så, at han gav alle mulige andet. Men du... Gå du bare ind i midt og få nogle diamonds, altså. Jeg sværger, han gav mig det. Hvorfor skulle jeg have købt det? Jeg ville have købt det selv, men... Der kommer en. Pas på. Der kommer en til Kova, pas på. Åh, Kova med double kill. Double kill. Du dræbte Mr. Soccer. Åh, oh, det er fordi han gik, han gav os tingene. Nå. No. Ja, ja, det giver mening. Men han gav da ikke dig, måske. Jo, han gjorde. Hold nu kæft med det der. Hold nu kæft. Skal jeg bare lige gå ind med dig? Okay, men så er du tilbage. Ja, yeah. Vi skal have noget diamond. Eller er vores diamond tændt? Nej, jeg går ind og får 50 diamond, så kommer jeg igen. Okay, du kunne måske godt komme tilbage før. Hvorfor er det, at man går med i sådan et her spil, hvis man ikke har i sinde at deltage i det? Men jeg synes stadig, han var god i den tid, han var her. Ja, ja. Der gjorde han det godt. Men han var med i 6 minutters tid eller sådan noget, så gad han ikke være med mere. Faktisk 10. Nej. Nej, jeg startede med at optage lang tid før. Jeg tog også lige vores pre-match conference med. Konference? Ja, det var det. Men du sagde, jeg optog ikke, da det var, vi startede ud. Nej, ikke den her gang. Gjorde du ikke det? Nej. Det var også en mærkelig intro i dag. Det var det. Endnu en. Vi blev rigtig gode med de introerne. Det er også lidt målet, faktisk. Vores mål er lidt at lave den dårligste intro for hver video, vi går i gang med. Introduction. Introduction. Øj, ham der, han dræber mig, tror jeg. Jeg er død, Kova, jeg havde vildt mange diamonds. Nice, men lad være med det en anden gang. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg stod og tog et screenshot, det skal jeg være med. Hvorfor gjorde du også det? Jeg har masser. Men jeg er bare så fascineret. Jamen, kan du så ikke vente til vi enten er døde, eller... Jamen, Kova, jeg tog et screenshot, da der ikke var nogen, men så kom der så en. Så har der også været nogen. Nej, fordi at jeg var gået ud fra at tage screenshot, det var mig, der angreb ham. Men han havde bare low ground. Fjols. Oh, stram banan, mand. Få nu bare 5 diamonds og kom tilbage. Næ, jeg har 50.000 millioner. Så skal papper nok komme ind og udrette noget stort. Du må ikke gå over til guldet. Hvis det er det, du har lyst til. Nej, du skal komme ind med diamonds. Ind med diamonds. Ja, demon. Okay, det er den her vej, vi bor. Vi er purple, ikke? Nej. Vi er ikke rim. Jo, vi er purple. Vi er grey. Olé. Vi er ude, så. Nice. Er vi ude? På noget, ja. Hvad er vi ude på? Ballade? Mayo. 1, 2, 3. Ja, vi gik fra at være 3 idioter til kun at være 2. Til kun at være 1. Så må du så selv finde ud af den, hva'? Oh. Hvorfor sniffer du for at... Grønte. Også det. Grøntemusen hedder Trundeberg. Okay, vi skal have opgraderet vores diamond. Shit, Kova. Hvad nu? Der kommer en i meget godt gear. Så jeg løber bare tilbage. Bare lige slå ham ud over, så. Nej. Jo. Nej, for jeg har ikke en særlig god statistik lige øjeblik. Her, kan du ikke lige komme ind og hente dem her, så skal jeg ikke gå så langt ind. De røg ud over. Nej, ikke gjorde jeg. Nej, tag dem. Jeg kommer ikke derhen, Andreas. Jo, Kova, fordi så kan jeg gå ind, så kan vi holde midten. Trondemis. Kom i gang. Hvorfor? Det er jo ikke nok diamonds, det her. Det er ham der, han... Okay, der er en hacker. Ja, ham der, Dylan Howden. Syan. Ja. Ja, han flyver bare rundt. Hvorfor møder vi så mange hacker i øjeblikket, uanset hvad vi spiller? Jeg er træt af det. Hej, jeg er træt af det. Jeg er Mathias. Hold nu kæft. Nå, okay. Vi opgraderer guld, ikke? Så det næste. Jo, har du været inde til diamondsene? Nej, jeg smed mig i void. Nå, okay, fedt. Jeg skal lige ned og kigge på ham der. Nej, det er ikke ham. Oj, shit, vi går lige head to head, mig og ikke hackeren, men du en anden. Du røg ud over nu. Nej, det gør han. Nå. Han er ikke røget ud over. Fuck, du en hacker. Røg han ud over? Han røg ud over. Fuck, du hacker much, Andreas. Jeg er faktisk rimelig much hacker. Lige på hackser. Hackerlis kalder de mig i byen.
Hackerlis. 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 Hvor meget skal vi bruge for at opgradere? Opgradere hvad? Diamantos, de las muchas, de las gracias. Så du vil mene, at hvis jeg kommer tilbage med 16, så er det okay? Det er udmærket. Det er ikke godt, men det er udmærket. Wow, det er kæft. Altså, Andreas... Har du været inde og hente dit diamonds der, eller hvad? Ja, selvfølgelig har jeg det. Nå, men så skal vi jo... Så er det jo fint nok. Hvad nu? Ja, så er det jo fint nok, at jeg kommer med, tilbage med dem her. For du har jo forhåbentlig også stået og pillet dig lidt i... Jamen, jeg har opgraderet vores guld. Jamhulen, mens... Har du opgraderet guld i stedet? Jeg har også opgraderet vores diamond. Du er da bare en tissemand. What? Ja. Yeah. Det giver ikke rigtig den store mening. Jeg købte armor for de her diamonds i stedet for at opgradere den, tænkte jeg. Ja. Det er jeg ikke så glad for at høre. Det er jeg glad for at høre. Du ikke er glad for at høre. Det ved jeg godt. Hvad? Det ved jeg godt. Okay. Sådan der fire. Golden Ablaze. Oj, du har lavet en chest? Ja. Nå, jeg har også lige lavet en. For helvede, Andreas. For helvede, buller. Buller snuller. Lille duller. Jeg vil ikke høre om din lille duller. Nej, stop nu. Hvad? Stop nu, Kova. Jeg køber noget armor nu. Kova, stop nu. Har du opgraderet den helt? For 25, ja. Er guld opgraderet helt? Ikke endnu. Nej, så skal du ikke købe, vel? Jo, fordi at, jeg tænker, det er rimelig vigtigt. Og duller, duller. Er det ham der hacker, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke, det er. Det er ham der, der hedder Dylan Howdy, tror jeg. Howdy, howdy, det er skønt at være hjemme. Men skal vi hoppe over? Og de to her. Shit, mand. Shit, skal vi hoppe over og tage nogen ud, eller hvad? Jamen, jeg er i gang med at tage red ud. Det er os, der er rød. Nej, vi er Pinkalicious, som hedder så... Purple. Purple Rain. Purple Rain. Jeg er på dem her ø her, de er rimelig irriterende. Nice. Men jeg er selvfølgelig også på deres ø, så de må vel gerne være irriterende. Jeg har stjalt 9 diamonds fra dem, så det er jo fint nok. Men du dræbte ikke deres æg? Nej, fordi de havde obsidianeret, og jeg havde ikke nogen god pickaxe. Nå. Og nu har jeg et halvt HP, så det er jo fint, jeg kan ikke regenerere. Jeg kan ikke opgradere vores guld, nu har jeg opgraderet den. Oj, jeg prøver at lade være med at tage fall damage. Oj, det er godt. Er du sindssyg, mand? Nej, nu kan jeg ikke løbe hurtigt mere. Nej. Ej, du skal passe på nu. Ja, jeg er død der. Men altså, jeg kunne ikke løbe hurtigt mere. Hvis jeg kunne løbe hurtigt, så havde det været den sygeste flugt. Hvor mange diamonds havde du? 9. Nå, okay, det er ingenting. Hvor mange har du? 10. Du opgraderer mig, gør du ikke? Nej. Hvorfor? Jeg du står alligevel der og klør enig sen tid. Hvorfor siger du ikke klør armhul, som du sagde lige før? Det gjorde jeg faktisk lige inden jeg sagde det. Altså kløde min armhul. Nå, for den, det er jeg da glad for. Godt cyan mand er ude. Det er altså ikke i hvert fald. Nok om cyan mere om mig. Jeg hedder Kai. Bare gå op og tage guld, iron og diamond. Wow, bedst ud af 14 eller hvad? Okay, kan du... Er punch eller power bedst her? Punch på den her, tror jeg. Nej, men mindre fordi der er så mange der hacker, som ikke har knockback alligevel, så kan det være lige meget jo. Ja, nu har jeg lige købt det. Punch. Ja, punch er også finere. Det vil sagt, det er ikke bare. Du er finere. Du er delfiner. Yeah. Du skal ikke gå op og tage diamonds. Jeg lige tager diamonds. Lige vær. Jeg køber en Helmut. Hansen.dk. Lululululu. 100 du lige gået op for at tage nogen, ikke? Jo. Hvorfor? Fordi Andreas, jeg har en overraskelse til dig. Nej, har du nogen til mig? Ej, der poppede ikke noget i ryggen på dig. Ja. Ej. Så kan du få den her bytte, kan du. Må jeg få nogen eller hvad? Nej, du skulle simpelthen bruge dem selv eller hvad? Jeg skal have et diamond sværd. Nej, hvor er du triller, Niller? Vil du have mit diamond sværd? Ja. Du kan få mit guldæble. Hvad? Jeg sagde bare, du kunne få mit guldæble, hvis det var. Nej. Lad nu være med at gå over, mand. Du er simpelthen, du er så diamond liderlig, så det halve kunne være nok jo, altså. Skal vi gå over til rød? Ja. En diamond pickaxe med efficiency, John. Du har en diamond pickaxe? Ja, med efficiency 1. Nå, det er jo lort. Ja. Ja, så lad da være med at købe sådan noget. Jeg tror, der kommer nogen over til os nu. Ja, rød kommer over til os. Vi skal lige tanke op. Det er tanken, der tæller. Jeg tanker bare lige hurtigt lidt op. Jeg har en bug og sådan noget, så jeg kan stå her lige og skyde den. Det gør du bare. Bare lad være med at give den væk for hurtigt, ikke? Det har du gjort. Nej, jeg har ikke. Nej, ellers ville de sgu da ikke gøre sådan der. De kigger bare tilbage. Bare, kan du ramme?
Du gav den alt for hurtigt væk, gjorde du ikke? Åh, det er lang tid siden jeg brugte boot der. Kan mærke det? Det gør ikke noget. Kan mærke det på dine fingre? En fingolf? Jeg kunne godt tænke mig en boot, inden du køber God Apple og alt muligt lort. Jeg køber ikke God Apple. Nej, men har, kan du så ikke lige købe en punch boot til mig? En punch boot til mig? Wow, hvorfor er du en dick i dick? Hvorfor er du en egg i dick? Her, diamond boot her. Hvad? Boot ligger der. Hvor? Nede der. Lige ned, ned. Jeg kan ikke se mig. Fik du den? Nej, jeg, der er ikke nogen. Der! Hvad fanden? Hvordan kan du ikke se den? Wow. Er du blind eller hvad, din ged? Jeffrey er ikke blind. Kan man skyde Jeffrey? Jeg vil skyde Jeffrey. Jeg køber mig Diamantus pickaxes. Det havde jeg også tænkt mig at gøre, men så sagde du det først. Og så kan du ikke gøre det eller hvad? Nej. Jeg skal også have en Kova. Men jeg kan bare købe en den dårlige, hvis det er. Nej, den har jeg, hvis det er. Nå, men så giv mig den. Så køber jeg lige en til, så kan vi slå dem sammen. Så får vi to dårlige. Nej. Får vi en dårlig. Folk skriver, at Dylan Raude, han snyder. Ja. Nå, der er en forråd for livet. Det gad han ikke. Jep. Yep. Er du på vej væk? Ja, jeg er på eventyr. Jeg er på togt mod... Rød? Red, bed, det lugter af kasket. What the fuck? Men ja, ham der hackeren der, han er altså rimelig nede. Han er speedhack, har jeg hørt. Ja. Han er i hvert fald ret så hurtig. Skal vi bare tage rød ud? Ja. Yeah. Altså jeg tænker sådan lidt, hvis der vi bare får taget rød ud, så har vi vundet. Altså så... Måske ikke... Og jeg kan se hackeren. Hvis jeg havde en powerboot, han er over på gul. Ja, lige nu giver han bare pil, fordi jeg ikke kan ramme en skid. Nej, Jeffrey han står i vejen for ham, mand. Pas på, der er egentlig rød lige bag dig. Ja, jeg ved det da godt. Jeg kan bare ikke ramme ham. Hvorfor kan... Ej, hvor er det sygt. Hvad laver han? Nå, skal vi gå på den? Ja. Og du tog bare full damage, jeg fik et chok. Næh. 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 Tager du bare ud, eller hvad? Jeg holder dem væk, så. Ja. Ja, den ene han flygter allerede. Ja, ja, præcis. Det er bare at gøre sådan der. Ping! Nej, kom nu. Ping ham! For helvede, mand! Nå, vi mister nok vores æg nu. Gør vi? Ja. Hvorfor? Fordi tænker, så han prøver at gå over til vores side. Nej, han gør sgu ikke. Han løber, han løber over, til. Over til gul. Han løber. Skal vi prøve at få ham til at tage speak 1, det her gør han ud, eller hvad? Ja, ja, vi. Ej, vi kan skyde ham. Vi skal skyde speedhacker noget. Det kan man så heller ikke. Har han en bue og sådan noget? Hvad? Har han en bue og sådan noget, tror du? Nej, jeg ved det ikke. Hans æg er ude, så vi kan jo, altså, vi skal bare over til ham, kan man sige. Ja. Men han gjorde lidt for meget skade der. Jeg havde ikke skadet, jeg havde skadet ham lidt. Skal vi prøve? En powerbue vil være bedre her, i hvert fald. Jeg prøver den. Jamen, jeg er lige røven af dig. Godt nok. Har han en bue? Nej. Ikke sådan vidt, jeg ved. Men jeg kan ikke ramme. Jo, jeg har ramt ham et par gange. Okay. Jeg fik ham. Vi fik ham i Vandorhacker. Jeg har fået lov af Kovates at lave den her lille korte intro til vores andet spil. Så det vil jeg gøre på meget underholdende manier. Jeg vil synge en sang. Så syng en sang. Halleluja, lille Kovamus. Du skal sove i sus og dus. Og spise sig. Ej, da jeg sagde, at du skulle synge en sang, så regnede jeg ikke med, at du kunne gøre det. Og det der kan man heller ikke kalde at synge en sang. Det var skønne sang, Kova. Det var værre end rivejern. Der bliver kørt over af en kat. What? En kat, der bliver kørt over et rivejern, vil give mere mening i mit univers. Jamen, det er ikke det, det univers, Kova. Det handler ikke altid om dig, vel? Også selvom du gerne vil have det. Fuck tak. Hvad er der gået galt i dit liv? Min opvækst. Er der nogen? Nej. Det er mig, der parkurer rundt, fordi jeg havde, altså, du stod på den generator, og ham, vores mate, han stod på den anden, så tænkte jeg... Så lige nu, der står du udenfor og laver ingenting? Næ, så hop, hey, halløj, om det her står og vinker til mig. Nej, men jeg står sådan et sted, hvor jeg kan komme op igen. Det var med vilje, jeg hoppede herned, men det var sådan... Det var ikke så gennem ting. Jo, jeg vidste godt, jeg kunne komme op. Men hvad fanden skal jeg gøre hernede? Jeg laver bare guldæbelfarm i stedet. Jamen, det lyder som en god idé. Det lyder som en god idé. Altså, nu der er jo to Iron Generators tændt, Andreas, som du kan gå over på den ene. Okay, det er jeg rigtig glad for, du siger. Fordi så har jeg et job.
Tak for ansættelsen, Kopertis. Du kan tage den øverste af dem, hvis der er. Okay, og så får jeg en der, og så bliver jeg opgraderet endda til den øverste, inden jeg har vist mit værd på den nederste. Så skal du ikke gå herop, din fucktort. Undskyld, okay. jeg vil videre op. Okay, nej, du skal blive nede i kælderen. Nu er jeg jo på øverste etage, nu er jeg jo lidt bavs over lidt bavserne. Lidt bøvs over lidt bøvserne, jeg slog faktisk lige en bøvs. Nogle gange ikke, så kan man undre sig over, hvordan du klamrer igennem hverdagen. Kan være så skide uscharmerende. Og samtidig se så godt ud. Det var ikke lige der, jeg ville hen med den her samtale, men... Men du er enig? Men hvis det er det, du føler for, hvis det giver dig den manglende selvtillid i din hverdag, så giver jeg dig den. Var det ikke lidt vanligt? Jo, meget. Samtidig med, at jeg lige sviner dig lidt til. Også det. Goring... Obi. Obi. Jo, jeg kom til at tage screenshot. Nice, hvorfor det? Ja, vores ikke er ude. Nej. Du troede lige, fordi vi altid plejer at være rød. Jeg sagde nej. Godim. Nej. Jo, I get him. I get him. Ring. Nej. Vi er på vej ind i midt. Hvor er det uforsvarligt. Jeg har bygget ind i midt. Jeg kiggede på en af de gamle, vi lavede, ikke? Ja. Det her. Og det var sådan lidt, vi gik jo full retard. Vi gik efter at få obsidian på det hele, så i stedet for at dække det hele til undervejs med sandstone, så dækkede vi kun det stykke til, som vi havde med obsidian, så det var sådan mega ligegyldigt, indtil vi fik fuld obsidian, og det nåede vi jo så ikke. Fordi vi var Tartovich. Ja, det tror jeg vist. Jeg tror lidt, det var sådan scenariet var. Vores mate, han tog lige nogle af dem der igennem væggen, ellers så despawnede. Hvad tog han? Nogle diamonds igennem væggen. Nå, men det kan man godt. Måske. Jeg prøver. Jeg tror ikke, man kan. Are you a wizard, Harry? No, I'm a Harry wizard. Hvad siger bussemand? I surtær. I sagt det vand. Kabart. Hvad? Jeg ved det ikke. Hvilken farve er vi egentlig? Vi er grøn. Es ist grøn, ja. Grøn? Ja, det er mye bra. Det er mye hår. Du har lige på et hængende myggemavehår. Går du efter at få noget guld, så vi kan få noget obsidian? Ja, det har jeg. Og jeg har også diamonds. Jeg har 18, men jeg tror måske lige at prøve noget andet. Fordi at guld, de bygger under mig, og jeg bygger over dem. Det er rimelig sådan full retard, vi går her. De bygger op til den, Andreas. Åh, men fint, så hopper vi ned. Jeg tror måske, jeg lader ham der bygge over til mig, og så hopper jeg over på hans. Nej, bare hop ned nu. Okay. Nej, hvis du nu hopper ned, ikke? Mm. Så er han oppe. Jamen, jeg har ikke nogen blokker mig igennem med. Så jeg kan ikke komme derind. Du har ingen blokker mig igennem nu. Jeg har ikke noget mig igennem med. Nå, du kan da bare hoppe ned nu, kan du ikke? Dernede, ja, så skal jeg forbi. Så skal jeg på kur udenom en blok. Ja, sorry. Min fejl. Ja, meget. Det var min fejl. Jeg var lidt for længe om at realize, at du ikke har været smart nok til at købe ting. Mange ting. Du er lort. Hvorfor er blå herovre? Jeg er på vej over på blå sø. Cheer to an L, mate. Nej, det er gul. Nej, det var blå, jeg var på vej over til. Nå, det var lidt fjollet, synes jeg. Ja, han dræber mig nu, tror jeg. Jeg kan komme over og hjælpe. Nej, fint. Han er på vej væk. Okay. Skal jeg prøve på noget? Jeg bare gør noget. Gør noget, Kofi. Jeg er lidt træt af dig. Så. Nice, jeg er også 13 år. Have a nice. Jeg er ikke 13 år, hvis der er nogen, der er i tvivl. Det værste er, at du tror, at folk kan være i tvivl. Jeg ved ikke, om det er det værste. Jo, det er der, dit problem ligger, Kofi. Din sociale intelligens er lige med 100. 81,5. Jeg har købt rigtig mange stykker af det her lort, mand. Nice. Det er for have a nice. Fik nej. Nej. Jeg ved ikke, hvordan. Shit. Kova. Vores æg bliver taget ud nu. Det er helt til 100. Det er helt 100. Nej. Fordi blå er gået fuld retard her. Ham der, han er ikke nok. Det havde. Grøn. Nej, det er gul. Gul er gået helt retard. Vi er grøn, Kova. Vi er ikke gået. Ja. Vi er også gået helt retard, men du må gerne komme tilbage. Det må du meget gerne faktisk. Jeg er på vej. Nu når jeg lige står og tænker her, så ville det faktisk være rigtig rart, hvis du gad at komme tilbage. Er de på øen? Ja, det er de faktisk rimelig meget sådan. Jeg slår lige ind ud. Fint, Kuba, jeg har slet ikke brug for din hjælp mere. Nå, okay, men jeg smutter igen så. Okay, hej. Have a nice. Jeg slettede lige en blok, skulle jeg til at sige. Jeg smadrede lige en blok, og så nåede jeg lige at placere den igen. Shit, mand, jeg troede det var en anden. Jeg troede ikke, det var dig, Kova. What the fuck? It's going on. Du bad mig om at komme over på øen, og lige så snart jeg er, så bliver man, er det tarten. Så er det tarten. Kova, her, vi har brug for meget obsidian. Jeg tror, vi har brug for to stykker mere. Vi har ikke fuld, nej. Jo. Har vi? Vi er sgu da ikke fuld.
Har vi ikke? Er du fuld? Har du, hvor mange har hvordan du placeret? Hvordan kan jeg ikke slå på ham her? Han er grøn for helvede. Nå ja, fuck. Jeg ved ikke. Wow, jeg gik lige fuld retard. Du gik fuld retard der. Jeg er ikke vant til mit grøn. Nej, Kuba. Men det er du heller ikke. Ja, jeg er ikke grøn. Nej, du er ikke. Du er kommet på et andet hold. Nice. For intelligente unge. Nej, du er ikke intelligent. Vi har obsidian. Hvorfor købte jeg et stykke obsidian mere? Jamen, sagde jeg ikke, vi havde fuld jo, obsidian? Jo, men jeg troede, du gik fuld retard igen. Man kan sgu da aldrig vide med dig, mand. Okay, jeg tror muligvis, han tog blå ud, ja. Deres æg er ude. Det kunne du selv se, så jeg ved ikke lige, hvorfor jeg følte et behov for at påpege det over for dig. Sådan der. Nå, var det forsøg? Ja. Nå, vinder vi nu? Nå ja. Vores mate er lige død. Og det kan være, at de nu bygger let's play. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Så vi skal måske prøve at gå lidt aggressivt på. Ja, vi skal bare derover. Ja. De kan simpelthen bygge en let's play, det er ret vildt. Oh, jeg kan lige købe et... Du ved, hvad jeg mener. Et bedre... Skal jeg købe et bedre svær? Nej. Skal jeg bare hellere købe armor, synes du? Nej, køb bedre svær. De har ikke noget armor alligevel. Nej, så går det bare lidt hurtigt, ja. Okay, er det dem, der har minet de her blok væk? Ja. Okay, jeg har ikke nogen blok på mig. Blok. Okay, så køber du lige diamond svær, Andreas. Det sagde jeg også. Ja, jeg tror du ville købe et iron svær. Du sagde bare, køb et bedre svær. Nej, så køber jeg lige diamond. Bum. Det, måske det hele giver mening nu. Det er måske heller ikke helt nødvendigt. Nej. Jeg laver lige en trold. Kuba? Hvad køber Kuba, prøv lige at komme. Nej, jeg er på vej over til Kuba. Nej, Kuba, hallo. Kuba, lige være med at ødelægge min trold. Kuba? Jamen, jeg er på vej. Kuba, prøv lige at komme her nede under. Obsidian. så ville jeg have sat et stykke herop faktisk, men jeg havde ikke noget. Så ville jeg have sat et stykke her, så kunne du heller ikke komme op igen, så kunne du have stået sådan her. Og det er op og ned sådan. Okay, der er nej. Det vil jo stikke på i dybden. Okay. Så lad vi være. Hvis det er sådan, du har det. Det er lidt sådan, jeg har det. Desværre, Andreas. Det er svært for dig, hedder jeg ikke Bumsekaj. Er det desværre for mig? Okay, der er en fra blå tilbage. Og han har ikke særlig mange HP, så hvis du løber på den, så burde du kunne slå ham en gang med dit Diamantus Svertus og sådan. Okay. Ej, jeg gik ned der på Obsidian. Så din prank virkede. Så skulle jeg bare have været der for at placere en blok ovenover. Godt i. Så får I ham? Ja, ham der, han hopper selv. Halløj. Jeg kaster dammesvæg efter ham. Nej. Tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er mere end velkommen til at smide et like, og så ses vi næste gang. Hej. Jeg har bøffer.